Et stigende antal økologiske mælkeproducenter er de seneste par år begyndt at interessere sig for ko-kalv-systemet, hvor ko og kalv går længere tid sammen end de normale 24 timer, som ellers er gængs praksis og som også er kravet i økologireglerne. Årsagen til den stigende interesse er ikke mindst forbrugernes voksende krav om højere dyrevelfærd inden for landbrugsproduktionen. Samtidig ønsker flere økologiske landmænd aktivt at medvirke i udviklingen og forbedringen af den økologiske produktionsform. Men hvordan er det at skifte til ko-kalv-systemet? I denne film skal vi høre mere om, hvordan 2 forskellige gårde har håndteret og oplevet processen og overgangen til ko-kalv-systemet. Gert og Anne Glob Lassen driver med hjælp fra Gerts far Henning familielandbruget Ellinglund nær Silkeborg med knap 400 mælkekøer. Interessen blev for 11 år vakt efter en studietur til Holland i 2018, hvor Anne besøgte forskellige besætninger, der praktiserede ko-kalv-systemet. Og i starten af 2019 tog de selv det første skridt. Men vi var ude at se på ko og kalv sammen, og de gik meget forskelligt i de her stalde. Jeg tænkte, hvis de kunne gøre det under de forhold, som ko og kalv havde i de besætninger, som vi var ude at besøge, så ville vi helt sikkert kunne gøre det bedre. Så havde vi 10 kalve til at gå ved deres køer i starten, og det var meningen, at de ligesom skulle bare lige nøjes med det. Og vi kunne jo godt se, at der var også nogle udfordringer i det, og det ville der blive, og der ville blive noget, der var svært for os. Men vi kunne også se, at den måde kalvene havde mulighed for at udfolde sig, og mulighed for at udfolde sig sammen, at ja, vi har aldrig fået nogen ud i hytterne igen efter de 10. Parret Maja Peters og Henrik Helmig driver Ny Dyrvig ved Tarm med 130 malkekøer og startede op med ko-kalv-systemet i slutningen af 2019 som et eksperiment. Vi gik bare i gang. Vi havde jo diskuteret lidt, om vi skulle have ko til at gå ved en ko i lidt længere tid. Vi har slet ikke set en besætning med ko-kalv-systemet, for vi startede selv. Det er noget, der passer rigtig godt i vores filosofi, at det hele skal være lidt mere naturligt, så vi kan give dyr et liv, der passer til deres behov. På begge gårde går kalv og moderko alene sammen i starten og sættes derefter sammen i en gruppe med flere køer og kalve. Efter et par uger skilles kalvene fra og sættes sammen med ammetanter. På både Ellinglund og Ny Dyrvig går kalvene desuden med ammetanter på græs i sommerhalvåret. Kalvene fravændes typisk efter ca. 4 til 5 måneder. De mange grupper med køer, kalve og ammetanter, som skal flyttes rundt i stalden, kræver mere plads og har skabt behov for at ændre på de fysiske rammer. Men systemet kræver også, at man ændrer praksis og for eksempel er mere opmærksom på de enkelte dyrs trivsel. Det kræver måske mere tid, men rummer også fordele for både dyr og mennesker. Man er vant til, at når man gør det, så er man ligesom færdig med den proces. Her er man sådan set aldrig færdig. Man kan altid lige kigge. Jeg tænker, den ligner ikke en, der har fået noget at spise. Eller, ja, eller den kan jeg se, den patter, den der. Tidsmæssigt er det ikke det store forskel måske, men det er bare, vi kan vælge, hvornår vi ser på dem. Og det er især vigtigt de første måned. Derefter så gør det stort set af sig selv. Men den første måned, den er lidt kritisk, og især de første dage, hvor man så skal vurdere, om kalven har drukket. Fordi nogle kalver, de kan ikke finde ud af det. Og der skal de så have råmælk, så det er vigtigt, at man er der på det rigtige tidspunkt. Jo, det er svært at sætte i et skema, altså fordi man kan sige, før vidste man, okay, der er 100 kalve, der skal have mælk i en skål. Og her, der kan man sige, bliver der født 5 kalve i dag. Så er det ikke sikkert, at det tager så lang tid i dag, men i morgen, når man skal lige have styr på, om de alle sammen har fundet ud af at drikke, og så tager det tid. Og det til gengæld er det lidt mere, kan det være lidt mere fleksibelt. Altså det der med at skulle give kalvene 2 gange om dagen på bestemte tidspunkter. Hvor man godt kan sige, at man gør det klokken 9 eller klokken 11, det har måske lidt... Det er lidt svært at sætte i et skema, fordi det er svært at vække en kalv, der ikke rigtig har lyst til at drikke. Altså, det er bare meget nemmere at vente til den selv står og søger, og man kommer forbi den alligevel, og så siger, nu er den motiveret for at drikke mælk, jamen så bruger jeg lige 10 minutter på at hjælpe den. Ja, vi er meget mere fleksibel, fordi vi skal ikke få der kalvene om morgenen og om aftenen. Så vi er meget, meget mere fleksible i arbejdsstil. Og det passer rigtig godt med at gå med robotter, og vi laver en masse markarbejde selv, og vi har 2 små børn. Så der fleksibilitet er vigtigt.
Så ja, vores rutine er helt anderledes, fordi vi skal ikke stå op og få de kalvene og skøre eller rengøre kalvene udstyr og det hele. Begge gårde har deltaget i et par forskningsprojekter fra blandt andet Aarhus Universitet, hvor man har fulgt flere gårde tæt og understøttet udviklingen af ko-kalv-systemerne. Så hvis jeg tænker på, hvad er det for nogle, altså tænker på de landmænd, som vi har fulgt i de her par år, der har udviklet de her systemer, så er de jo begyndt at udvikle nogle rutiner, kan man godt kalde det. De er også ved at udvikle altså nogle, hvad kan man sige, bestemte måder at se efter køer og kalve på. De begynder at finde ud af, hvad er det for noget, man skal have øje for i de her systemer. Så det, der er helt klart ved at udvikle sig nogle rutiner, som er nye, og som nogle gange er så meget rutiner nu, at det bliver svært at forklare hele udviklingssporet på, hvordan landede vi lige her, fordi at de har fået mange erfaringer. Det er ligesom sådan en zigzag, så prøver vi det, så prøver vi det, så prøver vi det. Nu er vi her, og det her det virker godt og solidt. Læringsprocessen for landmændene er altså meget learning by doing. Prøve ting af og se, hvad der fungerer og ikke fungerer. Kombineret med behovet for større opmærksomhed og føling med de enkelte dyr, kan det derfor være en udfordring at skulle overlade arbejdet til andre. Vi kan godt se nu, at det er en udfordring med ansatte for at få det kommunikeret, så det er stort set os, der gør det lige nu. Fordi det skal helst være samme person hver dag, som ser på kalvene. Ja, det er ikke altid vores stærke side, det der med at kommunikere med hinanden, men der har ikke været så mange medarbejdere indenover faktisk. Det er jo Henning, der har passet kalve før, jeg har hjulpet inden det her system. Og til at starte, der hjalp vi nok lidt mere hinanden. Jeg kommunikerer måske ikke helt så meget, men det er sådan, der er jo ikke nogen, der går forbi. Gert gør i hvert fald aldrig andet, at så har han jo øjnene på. Jeg kræver meget erfaring med systemet, hvad vi har. Og vi har slet ikke ret meget erfaring, kun 3 år nu. Og så er det lidt svært at forklare til andre, hvad der foregår, fordi vi har ikke nok erfaring. Hvis vi har 10 år erfaring, jeg tror, det bliver lidt nemmere til at forklare til ansatte, hvad det kan lade sig gøre, eller hvad der foregår. Og det er hver gang anderledes. Det er jo levende dyr, så det er hele tiden anderledes, og man skal reagere på det, hvad der sker med dyrene. Så det er svært. Det er svært at kommunikere. Man kan nemt komme bagefter i det her system, for vi har jo ikke sådan, at vi giver den mælk og drikker den ikke, ja, så må der være et eller andet galt. Her kan vi jo ikke se. Vi slipper jo kontrollen noget. Men det hjælpes vi så af med at holde kontrollen, fordi det er ærgerligt at komme bagefter. Med Ellinglund og Ny Dyrvig, det kan man sige, nogle af de ting, der måske er fælles for de 2 gårde, det er, at det er, de har faste personer, der bare er på her, som er motiveret til, som gerne vil det her system, og som følger det tæt op. Og det skaber en helt speciel og meget god situation, vil jeg sige, for at kunne udvikle de her systemer, fordi det kræver virkelig, at man er god til at følge op på det, og det er dem, der tager beslutningerne, der også rent faktisk gør tingene i praksis. Landmændene på Ellinglund og Ny Dyrvig er selv de bedste eksperter i deres eget system, og det kan både være lidt frustrerende, men også givende. Det har jo været en spændende proces, men det har også samtidig været en proces, hvor man har lyst til at rykke håret af sig selv, fordi man vil gerne det her, og det virker ikke, altså, og man kan ikke forstå, hvorfor det ikke virker. Tager vi fat nogle rådgiver, så altså, af dem vi bruger her på gården, så er vi jo dem, der ved mest om det her system, fordi det er jo også det går og kigger på det hver dag. De vil jo altid komme helt udefra og med en anden baggrund. Så ikke, at de ikke er interesserede, og de vil jo gerne hjælpe, men vi har jo bare nogle af de der standardforudsætninger, som man gerne vil. De har vi jo rykket fra hinanden og sat sammen på en anden måde, så det passer ikke rigtigt. Altså, så de har jo også skulle lære det på en eller anden måde. Så det var ikke lige der, vi har kunne finde hjælp sådan lige hej. Altså. Vi kan også se nu, at mange andre landmænd er interesseret i systemet, men de vil hellere snakke med os end med konsulenter, fordi de vil ikke helt... Altså man kan ikke give en protokol, fordi det hele systemet den er meget dynamisk,
Og værbesætning er anderledes, så det er det sjove med det her system. Det er ikke en opskrift, man kan give til alle. Men landmændene har trods alt ikke skulle drive hele udviklings- og læringsprocessen alene. Vi har jo haft vores staldskoler. Det har været en hjælp for mange. Selvom de har haft meget forskellige systemer, så har de egentlig kunne støtte hinanden meget i, hvordan fungerer det her, og kunne lære noget af det. Altså, selvom det er nogle helt andre vilkår, nogle af de andre har arbejdet under. En staldskole, det er jo grupper af landmænd, der rådgiver hinanden. De skiftes til at være værter, og når de er værter, så sætter de nogle ting på dagsordenen, som de gerne vil have god råd til. Og de sætter noget på dagsordenen, som de gerne vil vise deres kollegaer. Og så er der en facilitator i en staldskole, der ligesom får spurgt ind til og hjælper med at formulere de her dagsordner, og danner hele rammen og styrer, kommunikationen i staldskolen, hvor man har en helt speciel måde at snakke sammen på, fordi man ligesom skal give taletid til alle, og alle skal kunne komme frem med deres gode råd til den eller de landmænd, der nu er i den varme stål. Ja, når man er ny i et koncept, om det er nu ko-kalv eller noget andet, så er staldskolen generelt stor hjælp og støtte, når man så udvikler deres eget system. Så det har vi været rigtig glade for. Og det bedste idé kommer fra landmænd og ikke fra konsulenter. Ja, for det er vigtigt, fordi de har ikke samme erfaring, når man arbejder med det til daglig. Det at være i staldskole, det giver noget erfaringsudvikling med nogle af de andre landmænd, og det er altid spændende at komme ud og se, hvordan de andre gør, og der kan man jo så stjæle de idéer, som man tænker vil fungere hjemme ved en selv. Vi bøvlede lidt med fravænning, fordi vi var ikke tilfredse, og vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle gøre, og så kom Anna fra Allingelund med ideen at gøre det så gradvist. Og det er praksis, som vi stadigvæk bruger, og det fungerer rigtig godt for os. Og til sidst så var der måske nogle problemstillinger, hvor vi fandt ingen løsning. Men det kommer også an på, hvilke rammer man har. Staldskolerne, de har dels jo bevæget sig på det her sådan, praktiske og lavpraktiske plan, men de har også været med til at italesætte nogle ting. De har været med til at skabe nogle overordnede diskussioner også blandt dem, der har været med i staldskolerne om principperne for de her systemer, og være med til at skabe både en fælles forståelse og også et fælles sprog, kan man sige. Noget af det, der også har været særligt for de her staldskoler, er, at der er kommet nye medlemmer ind løbende, fordi de begynder på det her. Og de er så ligesom også kommet ind i det her. Det har faktisk også været en spændende proces, at man ligesom har begyndt at kunne få nogen, der har noget erfaring, og nogen, der er helt nye, så at man nærmest sidder med tegnebrættet og siger, okay, hvordan kan vi så gøre her? Så på den måde, der har man kunne se et kollegafællesskab også. De to gårde ser med andre ord ud til at være godt på vej, hjulpet af både sig selv og egne erfaringer og læring, samt hjælp fra staldskoler. Men er der en fremtid for ko-kalv-systemet, og hvordan har opbakningen været i øvrigt? Jeg synes, at til at starte med, der virkede det som om, der var nogen, der tænkte, hey, stop, hvorfor gør I nu det? Fordi det vil komme til at påvirke os andre også, fordi vi så måske ikke gør det. Men jeg synes faktisk, at efterhånden, så er der flere og flere, der tænker den vej, og kan se, at det kan faktisk godt lade sig gøre. Så det eneste, jeg har blevet spurgt om, har I stadigvæk kalden til at gå ved køren? Sådan, fordi at folk vil godt lige vide, fordi vi har jo selv lagt ud, at nu forsøger vi det her. Vi ved jo ikke, om det ender her. Og det er så bare at kunne bekræfte, at det har vi, og det ser ud til at blive ved med. Vi får rigtig mange positive reaktioner fra byerne, fra mejeriet og fra vores naboer og andre landmænd. Og specielt med andre landmænd, jeg tror det er mere fordi det er klart for, at vi prøver i systemet, så de kan lære fra os. Så det ikke laver det samme fejls. Jeg tror, det breder sig.
Fordi der er, altså, allerede nu kan vi jo se, at der er mange flere i staldskole for eksempel, end der har været, og der er også rigtig mange, der spørger til det og tænker, om det kunne være en mulighed. Det er ikke sikkert, at de lige bliver skubbet ud over kanten lige nu, men bare det, at der er nogen, der begynder at tænke over det, så kunne det jo godt være, at de kunne se ud i fremtiden. Der er dog næppe tvivl om, at skal ko-kalv-systemet ved en større udbredelse, og med mulighed for at have morko og kalv endnu længere tid sammen end de typisk 2 til 3 uger, vil det blive nødvendigt at begynde at tænke i udviklingen af helt nye staldsystemer. Men vi skal bygge en ny stald. Ja. Speciaal indrettet for ko-kalv-systemet. Ja, fordi jeg kunne godt tænke mig at have kalvene til at gå ved deres egen mor i længere tid. Og det er noget, vi har afprøvet i det her ramme, vi har nu, og det fungerer ikke. Så hvis det er det, vi vil fortsætte med, så er vi nødt til at bygge om. Altså den kendsgerning, at der jo ikke har været nogen systemer, der har været bygget til det her ko-kalv-system, har jo været en stor, en stor forhindring i virkeligheden jo for, at det ligesom kan udfolde sig. Når man har lyst til at prøve med et ko-kalv-system, så har de landmænd, der har gået i gang, de har ligesom skulle udvikle det ud fra deres givne rammer og prøve at sætte alt muligt på benene for at kunne få det her til at fungere. Og det var faktisk nogle af de allerførste tanker og diskussioner i de her projekter. Det var fint nok, vi vil gerne tænke i nogle systemer, der både er indrettet til køer og kalve, og der er vi jo ikke endnu. Og hvis vi kunne komme dertil, så vil det da helt klart være en stor fordel for de landmænd, der gerne vil i gang med sådan noget, at der er nogle ting, der er tænkt ind i det her, og at der ligesom er kommet nogle erfaringer om, hvordan kan man have kalve og køer sammen på en hensigtsmæssig måde.